Ja, det her sted er så meget betryggende ud. Ja, det er Mr. Beans bil, det her. Ej, hvor den fin. Den er fin. Har simpelthen en lille sø her, her gasmaske, mand. Det har jeg ud efter nu, by the way, hvis nogen er i tvivl. Der kunne jeg komme under. Okay, hvordan finder jeg så ind? Kan være sådan... Åh, oh, jeg kan trykke på noget her. Stay where you are. Shakur is not taking visitors today. If Shakur didn't want visitors, Shakur shouldn't have sabotaged the fence at the fishing camp. What? What are you talking about? That wasn't Shakur, that was Gas Mask Man. You're Gas Mask Man. Me? You're insane. Why would you think that? Because you're wearing a gas mask. But you have been tricked, my friend. This saboteur was an imposter who makes himself to look like me. So you will be angry at Shakur. But Shakur knows who did this. Shakur saw him without his mask. So you're saying you saw someone disguised as you? I watched him from behind the rocks. He did not see Shakur, but Shakur saw him. Well then Shakur better tell me who it is. No. My information is far too valuable. If you want to know what Shakur knows, then first you will do a thing for me. Then I will tell you. We're not negotiating, Shakur. Of course not. Shakur tells you what to do, and you must obey. Now, obey Shakur. And what exactly does Shakur want? There's a lake nearby. My treasure bag fell out of the boat and was lost in the water. You must be like a fish and bring it back to me. Go! Be quick! Hvad forhindrer dig i, at jeg bare skyder dig i knolden lige her? Hvad er det også med folk, der sådan... godt kan lide at snakke om sig selv i tredje person? Sådan her. Paf! Så er du af vejen. Nå, det tror jeg ikke. Sådan, at hoppe ud endnu, det tør jeg sgu ikke. Ender ikke risikeret at lægge spillet eller noget som helst. Tosset noget, der nu kan ske, skal jeg ikke kunne sige. Skal jeg seriøst kigge hele det her område her igennem? Så er det godt, Crane elsker at svømme. Am I right? I det mindste er der ikke nogen zombier hernede. Det er altid noget. Er du galt, der er langt ned? Jeg skal nok lige op og have luft først, inden jeg sådan bevæger mig dernede af. Og... dyk. Der er en båd i hvert fald. Tager de den her over her? Så er det ikke af mig. Jeg kunne da forestille mig, at den var hernede. Sådan i det allerdybeste. Eller ikke. Okay, jeg skal bare have luft, inden den er galt. Kan vi ikke have det gør jo. Giv videre, at man bare kan bruge medkit hernede, indtil det er, at... at jeg sådan, ja, kan blive ved sådan ind. Til jeg er færdig hernede. Hvis jeg ligesom andre spil, så mister jeg jo HP, at jeg løber tør for oxygen. Løber tør på luft. Så kan det bare være, at jeg kan bruge medkit til sådan bare helbrede mig selv hver gang. Indtil jeg har fået gjort det, jeg skal. Men når det ser ud til, at kortet også er minimeret til det her område hernede. Og der er den vist. Det var en stor hjælp, at det lige gør at minimere sig der. Mange tak, spil! Så skal vi tilbage til her gasmaskemand. Gasmaskemand. Hej, gasmaskemand. Alright, I've got your bag. Why couldn't you get it for yourself? Shakur can't swim. Now, first the bag. Then, I tell you who is Shakur imposter. Alright. Okay, Shakur, tell me what you saw. And Nick Tom? The imposter sneaks out of the village. He is very quiet, like a master spy. Then, he puts on a mask.
Then he sneaks back to the gate, but now he is very noisy, so the guard would see him. Then he cuts the lock and runs away. Did you recognize him? He looked crazy to me. Nothing like Shakur. But do you know who he was? Of course. He's one of the fishermen, the one who's disguised as Shakur. All right, I'll check it out. By the way, Shakur, what was in the bag? My heir. My precious, clean heir. Now I can breathe again. Aha. Aha. Hvad er det med folk, der er så tosset i de her spillere, der vil med at omtale sig selv i tredje person? Jeg tror, det er sådan lidt en ting, de gør for at føle sig lidt større, end de egentlig er sådan. Folk bliver ved med at kalde mig dum, men det er jeg ikke. Jeg bliver med at omtale mig selv i tredje person, så det er, at folk tror, at jeg er mere betydelig, end jeg egentlig er. Noget den stil der. Grib mig! Wow. Jeg tog bare skade. Åh. Oh. Åh, oh, jeg troede lige, det kunne løbe dig blik. Grib mig! Grib mig! Grib mig! Åh, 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 åh. Så, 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 så. Jeg har ikke tid. Åh, hey, det er safe zone, det her. How many people have keys to open the gate? Just a few. Tom, Gørsel, or Musa. Thanks. Det kan være, det er en ond cirkel, det her. Gørsel, han er jo sådan bekendt. Jeg kan huske hans dumme navn. Gørsel. Gørsel. Der er der så her. Der er det vist ikke. Okay, jeg går ud fra, han er ikke er hjemme. Ham her. Ellers er jeg virkelig godt klipper noget. Hvis ikke det er en af dem, der sidder her. Gørsel. Gørsel? Gørsel? Eller Tom? Eller Musa? Kom hen til dig. Hallo? Han ser ikke ud, der er det særlig godt. Men snak med ham, det kan man ikke. Det er han ude af stand til, hedder det. Okay, nu fik jeg afmærket den. Jeg gjorde ingenting, men den er afmærket nu. Det var Toms hus. Det kan være sådan, at jeg skal bekræfte, at huset er tom. Eller nej, jeg skal bekræfte, at der er nogen hjemme. Måske sådan, jeg skal gøre det. Og se, nu kan jeg se ham, at han er hjemme. Men det er åbenbart ikke nok. Jeg skal åbenbart... Der. Det er Gørsel. Okay, så jeg skulle sådan bekræfte, at de to var hjemme, Tom og Musa. Så nu er det jo kun Gørsel, der er tilbage jo. Og han er jo ikke hjemme. Hvor er det sjovt, det er bare sådan en ond cirkel, sådan en domino-effekt, at man sådan... Ja, finder ud af, hvem der er hvem. Eller sådan, ting går igen. Jeg vidste det. Jeg skulle bare sådan kigge rundt omkring. Og så finde en ting. Den var lige her. Pink job, gasmask. Og nu skal jeg snakke med Gørsel. Det var måske ham, der var hernede. Det var det også. Ja, jeg tænkte nok, du så bekendt ud. What can I do for you, Crane? You sabotaged the gate, Gørsel. You let the infected into the village. Me? He was the crackpot in the mask. The guard saw him. Yeah, but someone else saw you. Who? Where is he? Show me. Now there's also the mask I found in your hut. Læg kniven fra dig, tak. Yeah, well, what was I supposed to do? The village didn't want to pay tribute to Rice, and Rice was getting impatient. That's why he sent you, right? So you allowed an attack on your own people? I had to convince them that I needed Rice's protection. It did the job, didn't it? So what the hell do you care? Now Musa wants to put a bullet in Gas Mask Man. And that's a problem? Yeah, make sure it doesn't happen or you'll be explaining why you allowed infected into the village. All right, I'll talk to Musa and the guard. Det var simpelt.
Men det er lidt meget sjovt, de her missioner her. Sådan de forskellige dialoger, der er. All right, gas mask man won't be bothering you anymore. Did you put a bullet in him? No, that wasn't necessary. After what he did? Look, you may not like it, but murdering people is still kind of a big deal. If you decide it isn't, you and me are gonna have some problems. No problems, mister. I just got mad. I never hurt anybody. Thanks for talking to him. Han er stadig lidt generet. Generet er det. For han kan godt kigge mig i øjnene. Det er sådan, det jeg tager fra det. Nå, det var interessant. Okay, den her mission her, som jeg har valgt nu, skal jeg åbenbart gøre om natten. Nej, hvor skægt. Jeg skal lige være sikker på, at jeg havde min UV flashlight. Nå, jamen. Så går jeg da bare i seng her, indtil det er, at jeg skal op. Tag ikke af mig. Spil I bare videre. Jeg skal bare tage en lur, til det bliver nat. Fordi jeg ikke kan underholde mig selv, indtil det bliver nat. Selv, endnu så sove. De sidder stadig og spiller. Er du gal, mand? I er dedikeret. De sagde, at dedikeret til deres spil der. Jeg bryder mig stadig ikke om at være nede eller ude om natten. Kan jeg sådan dræbe en af dem? Og så tage camouflage på, måske? Jeg skal kun bruge en. Er du gal, du skal have mange slag? Gud, hvor længe det her camouflage holder. Ikke ret længe. Det er bare de der, jeg skal passe på. De der med lugter på kortet, hvis man kan sige, det giver mening. Ah, der kommer også en herinde nu. Så det her er det udfordrende i det. Ah, jeg tror den så mig. Det er skræmmende. The fuck var det? Okay, super. Right, I'm in the substation. Just find the control panel and turn the switch on. That'll reboot the system. Utroligt, at der ikke er huske mig efter så lang tid. Jeg er lige nødt til at åbne den her først. Electric cutter. Cool. Done. Good. Now you got to do the same thing in the second substation. In the second substation. Oh god. Fantastisk. Ja, den der smuttede. Hopsedasse. Davos. Det er Sparta. Oh god. Hej med dig her med, zombie. Kan man også narre dem her?
ved jeg ikke, det så næsten sådan ud. Der går han. Jeg kan activate light trap her, det har jeg ikke prøvet endnu. Faktisk. Kom du herhen? Hvor du lige er kommet herhen? Hvad siger du så bare? Okay, du kan stadigvæk godt komme igennem det. Undskyld, jeg er forstyrret! Safe zone! Ingen anelse om, hvordan det fungerer, det der light trap der. Det fungerer ikke så godt lige der, synes jeg. Kunne jeg skulle lave mig nogle flere medkits, bare for sådan at være sikker på, at jeg nok skal klare den. Det er ikke så langt væk igen. Jeg tror, jeg sniger mig ud sådan en anden vej, end det var, jeg kom ind, fordi de venter nok kommer lige derude her. Dumme skider, ikke? Okay, det gik meget godt, det der. Og skal jeg også lockpikke her? Forlanger der så meget af mig? Joink! Nul putte, at jeg skal være derude. Der var der. All right, Alfie, 2 down, 1 to go. You're doing good, Crane. But the spotters are reporting all kinds of movement. I think the volatiles have caught a whiff of you. Roger that. All right, Alfie, 2 down, 1 to go. Er der en til? Central Station. Ja, nu er det ved at blive morgen, jo. Det er bare så morgen, jo. Så... jeg tror næsten, jeg skal ind og sove igen for sådan at kunne... færdiggjort det her. Det gør jeg bare, fordi det er egentlig ret spændende sådan ude om natten, sådan skal... undgå dem alle sammen. Det er egentlig meget sjovt, nu hvor jeg egentlig sådan tænker over det. Så vi sover lige en 12 timers tid eller sådan noget. 18 timer, tror jeg det er. Det var altså mere end 18 timer, hold op. 21 timer. Hvor langt er der derop? Måske skulle jeg have gået hen og sovet ved den, fordi den er rimelig langt væk. Jeg har fortrudt. Jeg sover lige til næste morgen igen. Det kan ikke være sundt med så meget søvn, men... lad os bare gøre det. Og så vil jeg finde hen til... nordpunktet deroppe og finder et sted i nærheden der, hvor jeg kan sove. Igen. Fordi søvn kan man ikke få for meget i det her spil her. Lige nu tid siden vi har været her faktisk. Men det er faktisk det tætteste sted, der er på nordpunktet deroppe, så det eneste sted, jeg kan sove lige nu. Hvis jeg kan finde en seng at sove i. Come here. I've got a special deal. Ellers tak. Nå, kan jeg finde mig en frivillig zombie eller noget, der lige vil... låne mig noget camouflage? Alle... ikke dig. Se, har jeg overhovedet sådan... firecrackers, det har jeg faktisk. Kaste så langt væk som muligt. Det er backfired det her. Fight me, bro! Fight me! Fight me! I ain't afraid of you, shit! Okay, jeg er bange for jer begge to, Det var ikke færdigt der, jeg kunne godt have slået en. Kan man bare lige en ekstra en.
som backup, der hjælper ham. Nej, jeg har ikke noget backup, helt ærligt. Fedt, lad os gøre det her i regnvejr. Og tordenvejr. Sådan generelt møgvejr. Du bliver bare lige der, min ven. Ej, der er mange derinde. Og her er ikke noget camouflage nu. Oh my god! Den er svær, den her faktisk. Fordi der lige er... ligesom koncert herinde eller sådan noget. Nu går de alle sammen den her vej her. Er der nu en til, der er spawnet dernede? Jeg tror, den spawnet. I'm at the main station, Alfie. You're out of time. There are volatiles heading right for you. You've got to abort. Just tell me what to do. Don't be stupid. They'll tear you to pieces. That's my problem. Now tell me what to do. You've got to find the main panel. It's in one of the buildings. Okay. Så langt, så godt. Jeg skal bruge flere lydløse våben. Tag den der over der, perfekt. Åh gud, du var ikke død endnu. Alle sammen i køen ude til at gå ind og nakke mig. Kan jeg få en stamina booster eller sådan noget? Det kunne være meget dejligt lige nu. Stamina booster, stamina booster, stamina booster, stamina booster. Nej, det skal jeg crafte, hvis jeg kan det. Kommer I bare ind? Gå væk! Okay! Hallo! Jeg blev med at sige til ham, at han skal bruge medkit, men han gør det ikke! Hvad skal der ske? Det gik lige så godt, det der endda. Så langt, så godt igen. Luk den. It's done. Fire it up now. Hang on, hang on. Hang on, hang on. Volts, you freaks. Oh, that was good stuff, Crane. No bullshit. Come and see me when you get back. I've got something for you. Værsgo. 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 Kan jeg sove her? Jeg er færdig med at være ude om natten. Åh, dejligt, der er en seng. Fantastisk. Zap, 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 zap. Fed. Jeg skal ud herfra. Det kan jeg ikke gøre, fordi jeg bliver også... jeg får også stød nu. Hvordan kommer jeg så ud herfra? Fint, jeg YOLO'er bare ud af det her. Der var udgangen. Slash indgangen. Fed.